Yes alle sammen, velkommen tilbage til endnu en video. I dag skal vi lave en video, som jeg har set rigtig meget frem til. Fordi eftersom at Higuain Squad Builder Challenge kom i går, så har jeg virkelig brugt, jeg lyver ikke, jeg har brugt over 4 timer på at få lavet alle holdene i dag. Jeg startede klokken 9, og klokken er nu snart 1:30, så jeg har brugt 4,5 timer, så det er meget klaret. Så tænker jeg nok, Mads, hvordan fanden kan du bruge 4,5 timer på at lave 20 hold? Jeg ved det heller ikke, men det har jeg åbenbart gjort, og ja, okay, jeg har selvfølgelig også holdt pausen lidt i gang imellem, men det har sikkert taget 3 timer, hvis jeg bare fortsætter uden en pause. Så jeg håber virkelig, at Higuain Squad Builder Challenge er det værd. I hvert fald har jeg lavet alle 20 hold, og jeg synes bare, vi skal se, hvordan jeg har lavet dem. Så skal vi selvfølgelig åbne alle de pakker, vi får, og så skal vi lige tage et lille kig på hans kort. Vi holder nu kæft, jeg glæder mig rigtig meget til at bruge det. Jeg sad lidt overvejet, skal jeg lave den her Squad Builder Challenge, eller skal jeg bare købe Dybala? Fordi Dybala vil jeg også rigtig gerne have, men så tænker jeg, ved du hvad, vi laver Squad Builder Challenge Higuain, fordi de er fede at have de her blå kort. Jeg elsker at have de her special cards, og så får vi også en fed video ud af det, så det er bare et win-win. I hvert fald skal vi starte med Atalanta, tror jeg det udtales, og det hold var ikke særlig overdrevet dyrt. Jeg tror, at de dyre spillere, det er de her sølvspillere, som de kostede 1600-agtige. Men i hvert fald ind med holdet, og vi får en Premium Jumbo guldpakke. Vi fortsætter bare lidt hurtigt igennem de her. Jeg siger ikke sådan, hvad de har kostet sådan noget, men sammen hele Squad Builder Challenge koster omkring 250 til 300.000 coins. Så det er ikke den helt billige Squad Builder Challenge, vi har fundet frem. Jeg strugglede rigtig meget med 2 hold, primært, som var de dyreste. Det var Juventus, og det var Palermo. Og overraskende nok var det Palermo, der var den dyreste, som kostede over 50k. 2 af spillerne, eller 3 af spillerne gav 10.000 for, altså makspris, fordi de var så fucking svære at få. Jeg ved måske godt, at det var lidt dumt, at jeg allerede lavede den her Squad Builder Challenge, uden at man tænker på, at Squad Builderen kom så for et par dage siden. Derfor er den rimelig højt op og toppes lige nu, kan man sige. Den er rimelig dyr lige nu, men jeg vil sygt gerne have ham, og jeg vil sygt gerne bruge ham. Derfor tænker jeg, hvad, vi gør det bare nu. Og så må vi skulle satse på, at han er de coins værd, og alle de her hold værd. Altså det er sådan, det er 20 hold, vi bare sådan af 250 til 300.000 coins, det er helt vanvittigt. Inter her, den var også lidt dyr, men så dyr var den faktisk heller ikke. I kan prøve at se Juventus. Juventus var en af de helt dyre, skal se her. Juventus, som sagt, var den næstdyreste, kostede omkring 30-35.000 coins. Man skulle også bruge Barzagli blandt andet, gav 10.500 for. Og som I kan se, så skal man bruge en vurdering på 82, derfor kan man ikke bare bruge alle de dårlige spillere. I hvert fald en dyr Squad Builder Challenge også. Og ja, nu mit batteri så lavt på controlleren, så det er fedt. Okay, jeg mangler, det er rigtigt, jeg manglede et af holdene, der manglede jeg lige 3 kemi, det er rigtigt, det her hold, det er Lazio. Hvordan fanden får vi det her hold op på kemi? Vi køber et kort til ham, der hedder central forward til offensiv midt, skide god idé. GG for det kort også, de koster 4.000 coins, mand. Hold nu kæft, det er pissefedt, gutter, det er pissefedt. Ikke nok med allerede brugt 250-300.000 coins, skal man også lige bruge 4.000 på et positionskort, så det er fedt. Og som I kan se, gutter, så i en fin anledning i dag, der har jeg også taget den blå Tottenham trøje på, træningstrøjen, fordi at vi skal have et blåt kort, og derfor tænker jeg, blå trøje, det matcher, det er fedt jo. Jeg skifter faktisk lige fra den Tottenham trøje, så ja, sådan det. Center forward til offensiv midt, og så burde vi få 95 i kemi, som vi skal have. Det gør vi også for 99, men GG for at vi får så meget bare ved at putte sådan en kort på ham. Milans squaden, også fuld guldhold, ikke ligefrem det dyreste heller, fordi de koster 1200, så var vi Honda, han koster 1600, 1300. Så har vi, hvem har vi mere? Sosa koster ikke det store 1300, ikke det dyreste hold heller. Indsendt-truppen, få en spiller guldpakke. Jeg håber virkelig, nogle af de her pakker er faktisk rigtig gode, de er helt fine, og derfor håber jeg virkelig, at vi måske bare kan få lidt coins tilbage, måske lave 100.000 og sådan noget, det kunne i hvert fald være rimelig fucking lækkert. Napoli ind med det, hvad får vi, hvor man også få en god pakke? Vi får en 2.000 mønter og en sjældent guldpakke, nice. Palermo, det der virkelig gjorde ondt, prøv at se det her. Ham her, 10.000 coins. Ham her, 10.000 coins. Her var 4.000, 5.000. Ham den anden forsvar 4.000. Ham den anden forsvar 4.000. Ham der 8.000. De to midtbanespillere 4.000, og ham den anden koster 5.000. Angriber 2.700. Ham der 3.300. Og vores målmand 250. I hvert fald uden tvivl den dyreste. Og vi får herfor, vi får en premium guldpakke. Den her bare må være god. Så ned til Pasqueta. Den sender vi sgu også bare ind med den. Roma. Ind med Roma. Nemt. Sampdoria. Eller ikke lige frem. Det gode ved de her score, ikke? De koster stort set alle sammen. Næsten alle sammen omkring 10.000 coins. Så var der selvfølgelig nogen, der kostede lidt ekstra. Derfor rammer vi 250-300.000. Men ellers kostede de næsten alle sammen mellem 9 og 12.000. Det var ret sindssygt faktisk. Hvis I godt vil lave den her Squad Builder Challenge og se hvor billigt de laver, så kan I gå ind på Footbin. Der er der sådan en guide, hvor man kan se hvad alle Squad Builder koster. Og så kan man også trykke på sådan der, man kan se alle de billige metoder man kan gøre det på. Pisse smart, den jeg er fuld i dag i hvert fald. Og var det sidste squad? Det var det ikke. Det var sidste squad. Hold nu kæft, der har vi det. Det jeg har kæmpet 4 timer for at få, det er simpelthen Higuain Squad Builder Challenge.
Hold nu kæft, det ser godt ud. 82 i pace, 93 skud, 88 dribling. Som sagt har jeg virkelig manglet angriber på mit hold, og derfor håber jeg virkelig, at Higuain 91 rated er manden. Udover det, så får vi også 20 pakker. 20 pakker. Fandme et smukt kort, det mener jeg. Glæder mig fandme til at prøve det. Og I gutter, som I kan se, så er det der hurtigt pakkerne. Der er en god pakke der, god pakke der, god pakke der. Mindst 12 guldkort af alle sjældne. Som I kan se, det er de alle sjældne, de her 3 pakker. Så har vi den her, det er sådan 35 pakke, tror jeg. Hold nu kæft. Der er gode pakker imellem her, gutter. Der er der virkelig. Lad os starte med de dårlige pakker, og det der sats på, at vi kan få nogle Palermo-spillere. Det kunne fucking være lækkert, det mener jeg. Palermo, nej. Men vi får faktisk ham her for League On. Han kan faktisk rigtig godt gå for noget, men det gør han ikke. Men vi giver ham bare alle spillerne, fordi vi ved, at der lige pludselig kommer en Squad Challenge, og så skal vi skulle bruge dem. Næste sølvspark, kan vi få noget godt i den her. Please, kommer nogle Palermo-spillere, men jeg vil så godt have nogle af de coins tilbage, det mener jeg. Vi får ikke nogen Palermo-spillere, tror jeg, nej. Okay, lad os starte med en Premium guldpakke. Jeg tror bare, det er en normal 20 guldpakke, er det ikke det? Vi får en rare GG. Jo, det er bare en helt normal guldpakke, det her. Det er det alt, hvad vi gemmer, gutter, og resten kviksælger vi. Jeg kan lidt hurtigt gennem de her pakker, ellers så bliver det en rigtig lang video. Her der får vi ikke nogen rare. Fuck it, videre til næste pakke. Alright, Premium guldpakke, kom nu please. Man giver sådan, bare giver sådan en stor flærte med. Okay, vi får en rare. Og den rare, det er Foster. Vi gemmer bare det der. Vent, det er faktisk en Udinese-spiller, der venter. Han godt gå for noget, han er fra Udinese. Han går for, ikke for en skid, okay. Så er vi nået til Premium Jumbo guldpakke. Kan vi få noget godt? Kan vi få en stor flare? Please, kom nu. Vi får, så tag de pisse på mig. De får ikke engang en rare. Hold nu, okay. Vi får en spiller til gengæld. Det er fandme GG, at man gør, at man, i en Jumbo guldpakke, der får man det her. Men han går faktisk, han går for 1200. Vi sender ham bare alligevel på tramperlisten. Her der får vi faktisk endnu en fra Italien. Kan gå for noget. Det gør han ikke, nej. Men vi sætter ham alligevel på tramperlisten. 14 pakker tilbage. Endnu en Premium Jumbo guldpakke. Altså, hvis jeg får en raw ret, så bliver jeg freaking glad, det mener jeg. Hvis jeg seriøst får en raw ret, jeg ved ikke, hvad jeg vil gøre. Jeg vil blive røvglad, det vil jeg virkelig. Vi har 3 Premium Jumbo guldpakker tilbage. Det ser ikke ud til, at de bringer skide meget held. Vi har virkelig fået dårlige dem. Vi får 3 rare spillere her, og vi får den bedste, som er en eller anden fra Bolton. Er det ikke Bolton, det der? Okay, det var Birmingham, whatever. Tæt på, close enough, eller noget. Premium Jumbo fucking guldpakke. Kom nu bare, men giv mig en stor flare. Jeg har ikke fået en eneste decent flare endnu. Det håber jeg får, eller så bliver jeg altså lidt nitte. Her der får vi faktisk 2 83 rated spillere. Det skulle nye kort. Det er det bedste, vi har fået i dag indtil videre. Jeg vil være træt af de her guldpakker. Premium halløjser, de bringer ikke særlig meget held. Derfor er det også den sidste. Vi får 3 rare spillere igen. Er det nogle gode? Det er Motta, Schneiderlin og Middel som de bedste. Middel, er det den hedder? Han går faktisk for en lille bitte smule, fordi han er forændret. Derfor sender vi ham sgu på tramperlisten. Nu kommer vi faktisk til 3 pakker, som er helt vildt, ikke helt vildt gode, men de er forholdsvis gode. Det er 3 pakker med 12 rare i, alle sammen guld. Derfor kunne det være, oh my god, man of the match kort, man of the match. Nej, hvor vanvittigt. Nej, hvor fucking vanvittigt. 84 rated man of the match kort. Nej, hvor fucking vanvittigt, det mener jeg. For det vanvittigt. Ja tak, det er luksus, det der gutter, det mener jeg, det er luksus. Jeg callede, den var god, jeg callede virkelig, den var god. Hvad går han for? Han går for 30.000 gør han det? Han går ikke for den overdrevet meget, men at vi får et man of the match, 84 rated kort, gutter, det er for vanvittigt. Det mener jeg, det er jeg glad for. Det er jeg rigtig glad for. Pisse godt, det der, hvor vi har stadig masser af de der pakker tilbage, mand. Ja tak, let's go. Jeg havde ventet på det der sjældent guldpakke. Kan vi få en mere? 2 streg, det kunne være vanvittigt. Nej, det kunne være vanvittigt, men det får vi ikke. Jeg er glad nu, jeg er glad med, jeg er tilfreds. Ligesom sidste gang, der får vi et blåt kort og et man of the match kort. Det er vanvittigt, det mener jeg. Sidste sjældent guldpakke, kan vi få en stor flare igen? Det kunne være freaking nice, det får vi ikke. Vi får 3 rare, den bedste af venstre bak for Bayern München. Bernard. Vi får Bernard, vi får nogle masse andre, vi gemmer bare det der og det der. Nu kommer der den her, jeg tror bare det er en normal 5k pakke eller sådan noget lignende. Ja, det tror jeg det er, vi skipper den bare. Okay, det var det så ikke, der var kun spillere i, men kun én rare, så det gik ikke. Okay gutter, så prøver vi den her 35k pakke, tror jeg det er den største pakke nogensinde med hele 30 kort, en blanding af spillere, engangskort, 26 guld, 18 sjældne. Kom nu please med noget godt. Please med noget godt. Wow, GG. Central midt for Lazio. Oh my god. Okay, det kan være han går for noget, men det der ikke, det ved jeg ikke, det regner med. Får Parlo, Walcott, Clichy, Dembélé, ham der. Okay, vi får faktisk et par spillere fra Italien, vi sætter på tramperlisten. Okay gutter, nu kommer der 3 25k pakker i streg. 3 25k pakker. 12 spillere, mindst 3 rare. Ikke nogen store flash den her, nej. Vi får Sirigo, ikke noget godt i den her pakke, nej. Endnu en 25k pakke, kom nu. Altså 25k pakker, det skal siges, de har aldrig bragt mig held, og det ser ud til, at den fortsætter det bare. Heller ikke en ski den her. Okay, de her 2 sidste pakker, de er faktisk rigtig gode. Det er udelukkende til de Ultimate Team trupper, indeholder 12 spillere, mindst 10 guld og 6 sjældne i dem. Derfor undrer vi først 25k på pakken, se om vi kan få noget spændende. Det kan vi selvfølgelig ikke. Nej, jeg er til over 25 pakker, det gør det virkelig. Vi får, prøv at se det her, altså hvad er det her? Hvad er det her? 2 pakker tilbage, gutter. 2 stjernespillerpakker. Kan vi få noget godt i dem? Please med en stor flare. Kom nu. Ikke, nej.
Vi har fået en stor flare i dag, og det var en man of the match. Jeg klager ikke, men jeg synes godt, vi kunne få bare lidt mere. Vi får et par italienske spillere, 3 italienske spillere, vi forhåbentlig kan gå for en lille bitte smule. Aller sidste par, gutter, og så har vi fandme åbnet 20 pakker. Kan vi få, kom noget man of the match, please, eller noget nice. Okay, vi har fået en man of the match, det er fint nok, det er okay, det er udmærket. Alright gutter, der slutter videoen, vi fik Higuain, vi fik åbnet 20 pakker, og vi fik også den her mand. Jeg ved ikke, hvor mange går for, han går nok ikke for det store, men det er det bedste, at vi fik en man of the match, det er vi ikke glade for. Jeg elsker at se den der flare, der bare kommer frem, det er fandme noget af det vildeste i FIFA at se, synes jeg. Men Higuain er selvfølgelig ham, vi har kæmpet for at få, og vi fik ham endelig. Jeg glæder mig rigtig meget til at prøve ham. Vi har også lige fået Cavani, det er lidt ærgerligt, men vi putter ham selvfølgelig op på toppen, og så får vi lavet noget hybrid mellem Premier League og CA. Jeg glæder mig rigtig meget til det. I hvert fald gutter, er der ikke så meget mere at sige, tusind tak, fordi I har set med på den video. Hvis I kunne lide den, og gerne vil se mere sådan noget i fremtiden, så glem ikke sådan et stort like. Er du ny på kanalen, og ikke subscribe nu, så vil jeg sætte stor pris på, hvis du gad at gøre det. Det betyder rigtig meget. Ellers er der ikke så meget mere at sige, andet som sagt, tak fordi I har set med til vejs ende. Hvis du vil se en anden video fra mig, kan du trykke derover og glem heller ikke subscribe til min anden kanal, som der ligger lige derovre. Fandme godt endelig at få om. Det er fandme lækkert. Jeg glæder mig til at prøve om. Vi ses alle sammen. Tak fordi I har set med. Hej.